Det jeg elsker sådan ved at jobbe med scenografi og kostymer, er, at det er for mig handler det om at kondensere visioner til noget visuelt, som jo på en eller anden måde er formidling, dybest set. At formidle en historie gennem billeder. Vi har jo ligesom det vestnorske teater her. Det ser man tydeligt. Vi har ligesom et hovedelement i scenografien, som er en cirkel. Og en screen her, som er sådan en bobinet, vi kan belyse på ulike måder. Og så har vi en bevægelig scenografi, som kan blive alle mulige ting. For noget, der er så vildt med fuglene i forhold til scenografi, er, at det er så rigt et univers inde i Mathias' hoved. Så det der med at putte det på scenen, det er jo, altså hvordan iscenesætter man fantasi. Det er sådan en rimelig vild udfordring. Jeg har ligesom prøvet at skabe så multifunktionelle universer som muligt. Der er et lille hus, en lille sten. Ja, der står lille Mathias.